đấu cuối cùng các bạn ơi. Jeg ved, om der kommer en melding fra Andreas Christensen om, at jeg kan simpelthen ikke mere. Den der kildescener er for ømme. Han har haft problemer med det gennem hele foråret. Når jeg tænker på i forhold til det der med, at Kasper Udman lige pludselig siger nej, Mikkel Damsgaard også ikke gør nej, det skal være Victor Christiansen. Đấy là trận đấu cuối cùng các bạn ơi. En klassisk, tager mange løb igennem. Virkelig dygtig på bolden. Toni Kroos forlænger i hvert fald fodboldlivet, men kan det er det en kvartfinale. Og det er helt op. Jeg tror ikke. Det er også fair nok, men det lød så definitivt. Men jeg tror stadigvæk 4,5 minutter plus overtid. Men ja, det ligner tysk sejr. Jeg lader mig selvfølgelig gerne overbevise om det modsatte. Det ved jeg. Christiansen. Larsen. God fortælling med Jakob Brun Larsen, der kommer ind på sin gamle hjemmebane her, Signal Iduna Park. Lige og får nogle minutter. Slutter sæsonen vældig godt af i Premier League. Og han har fart. Jeg vil sige, for et halvt år siden var der ikke nogen, der havde godt om, at Jakob Brun Larsen skulle med til EM-turen 2024. Det var sådan en lille overraskelse i den tyske startopstilling. Han har indtil flere prøver, og hvad han indeholder. Nej, jeg tænker alligevel ikke, at han skal føle sig sikker på at starte for Tyskland i det, der ligner en kvartfinale nu. Kvartfinale mod Spanien. Det ved de jo ikke, men Spanien er i hvert fald favoritter mod Georgien. Så vi er nødt til at tingene på vores skud. Men det er landet sejr sikkert. Signal Iduna Park i øjeblikket. Den var over i sidste søge. Mischa Kimmich. Florian Wirtz. Benjamin Henrich. Afslutter. 5 stykker over mål. Ja, med mindre der dukker et af fodboldens helt store comebacks op, så skal livet altså gå videre i denne her turnering uden dansk deltagelse. Der er et par minutter tilbage af det der spilletid. Kai Havertz. Florian Wirtz. Og Kasper Schmeichel. Sikker indlæg. I morgen kl. 18 byder vi på England mod Slovakiet.
Nu ser jeg Josef Poulsen lyder på her. Det ser jo meget ofte akavet ud med Antonio Rüdiger, der han kommer altså i vejen for rigtig meget. Fantastisk sæson, han har haft i Real Madrid. Og glem heller ikke, at den store sportsommer nu for alvor træder i kraft. Tour de France er også begyndt. Vi starter vores dækning i morgen formiddag kl. 11 på TV2. Og TV2 Play. De bedste der. 5 minutter er der jo spil ekstra. Så er det Florian Wirtz, der får chancen. Han er overlægger ud. Spiller til Tyskland. Tordenfliste. Men også her begge for offside. Joachim Mæhle røg også med i maskerne. Vi har fået os noget forgæves. Måljubel. Og så vi kan se på billederne her. Offside på Wirtz. Đức thắng 3-0 các bạn ơi. Hôm nay xem đội tuyển Đức. Đội tuyển Đức. Det har været noget færre og farbryderi, det her. Det har i hvert fald været mange rare situationer. Som vi ser, kommer bolden fra Følstrup hen til Wirtz. Ikke at video assistant referee ikke er nået frem til de rigtige afgørelser. Vi har godt nok afbrudt den her kamp mange gange. Så tror jeg også, at Kasper Juhlmann tænker. Emil Højbjerg lige her søger svar fra Michael Oliver på. Hvad var det egentlig? Du fløjtede for, da Joachim Andersen bragte Danmark foran med 1-0. Den tager heller ikke. Godt Joachim Mæhle. Christian Nørgaard. Altså, den har jo ikke haft nogen effekt, den her triple udskiftning. Og så kan man jo diskutere, om den kom for sent. Altså, jeg tror bare ikke, at... Altså, der var ikke mere i det, da Tyskland var kommet foran med 2-0. Og hvis den har bidraget med noget, så er det nærmest til at skabe forvirring. Så vil jeg se Rüdiger her. Ja, det er jo klassisk arbejde. Det er fedt nok, det der. Jeg kan godt lide forsvarsspillere, der kan fejre. Erling Vestergaard med fremme. Så bliver Danmark fanget. Florian Wirtz. Og endnu en stor redning af Kasper Schmeichel. Til gang Kai Havertz. Ja, for vi må jo sige, at der har jo været åbent hus i det danske forsvar siden alle rokaderne.
ganske heldigt og skyldes godt målmandsspiller Kasper Schmeichel, at Tyskland ikke er kommet yderligere foran. Fordi når det hele bliver gjort op, så vil vi jo kunne se, at Tyskland har langt flere chancer. Langt større chancer end Danmark i løbet af kampen. Mange af dem er bare kommet her i slutfasen. Det er stillingen 2-0. Christian Nørgaard, der er plads til Jakob Brun Larsen her. Skifter over til Joachim Mähle. Det glemmer det. Tyskerne har simpelthen en målmand, der er ældre end deres træner. Neuer 38. Nagelsmann 36. Og slut. EM 2024 er færdig for Danmark. Tyskland har besejret vores landshold med 2-0 efter en meget, meget speciel fodboldkamp, hvor Danmark i en stort minut troede, at de var kommet foran 1-0, for efterfølgende i det næste minut at se sig selv komme bagud med 1-0 efter en VAR-kendelse, der sendte et straffespark i fødderne på Tyskland. Og den kendelse lammede et eller andet sted i Danmark. Ja, den kommer til at sidde i mig i lang tid. I mange år måske endda. Altså, Joachim Andersens annullerede mål. Fair play. Han var offside. Sådan er det bare. Men at det hele skal afgøres. Eller, det skulle det jo ikke, men at Tyskland skulle komme foran på sådan et eller andet indlæg, der helt tilfældigt rammer en hånd. Altså, jeg har bare svært ved at forlige mig med det. Det må jeg ærligt sige. Og skal jeg så sidde her og sige, at det er fortjent, at Tyskland vinder? Jamen det er det vel sådan set. Men da Tyskland får det der straffespark, der er det en kamp, der er fuldstændig åben. Det kunne Danmark lige så godt have vundet. Efter straffespark, og i særdeleshed selvfølgelig efter målet til 2-0, jamen der var det jo som det var. Stadion begyndte at fejre. Ingen var i tvivl om, at Tyskland vil i kvartfinalen. Det er godt for turneringen, at værterne ryger ud, men surt for Danmark, det må jeg sige. Ja, Tyskland skal møde vinderne af Spanien-Georgien i kvartfinalen på fredag. Mens Danmark altså rejser hjem og skal i aktion igen i september måned, når Nations League begynder. Der er jo så rigtig mange spørgsmål, der melder sig. Hvor mange ændringer, der kommer omkring det danske landshold. Jeg tror ikke, det er i aften, vi får svarene på dem. De tyske tilhængere, der går fuldstændig amok og synger med på deres slager fra 83. Major Tom med Peter Schilling. De fik forbud mod at afspille den hver gang de scorede under slutrunden. Men når de har vundet, så må de gerne spille. Ja, og de bliver fejret nede foran den hvide væg. Og fair play til tyskerne. Det er jo ikke dem, der har opfundet reglerne. Og det har været et godt hold. Det var det også i dag. Spektakulært hold. Mange gode, interessante offensive spillere. Jamal Musiala, Kai Havertz, Leroy Sané. Det er et stærkt hold. De kan gå langt. Christian Eriksen. Og så Simon Kjær i billedet. Det har været meget, meget specielt. Det er altså den danske anfører, som har været i 26-mandstruppen, men som ikke har været i aktion. Kæmpet for at blive klar, men det blev altså ikke tilfældet. Sejr til Tyskland. Sikke en aften her i Dortmund. Den er ikke overstået endnu. Vi skal have masser af kære alle, kom godt hjem. Husk at tage jeres stole med. Ryd lidt op efter jer, og så ses vi til næste gang Danmark spiller. Og husk, der er sommerbaks for tog.
mange uger endnu. Kom ned og se koncerter, filmaftener og alt muligt andet, og selvfølgelig viser vi resten af EM og Tour de France. Desværre tabte vi i dag. Kom godt hjem! Jeg synes, Danmark leverer en indsats, man godt kan være bekendt for. Det er et rigtig, rigtig godt hold Danmark oppe. Men lige nu står de her billeder af de danske spillere, der står foran de danske fans, ret tydeligt for mig. For jeg synes i dag, der fik det danske hold mere, end hvad de har fået i de første 3 kampe, selvom at det blev til det første nederlag i turneringen. Det blev nogle vanvittigt intense minutter fra Joachim Andersens annullerede mål til selvfølgelig straffespark i den anden ende, og Rasmus Højlunds chance til 2 mål, så en utrolig intens anden halvleg mod et rigtig, rigtig godt hold for tyskerne, og en pæn hyldest til de danske spillere og for de danske fans lige nu. Nu har jeg spillet primært på Kasper Hjulmand, men det jeg også kan se, det er jo en Jannik Vestergaard, der lige har været i knæ. Christian Eriksen, der kravler over banden nu og har taget sin trøje af og giver den til nogle tilskuere. Er det nogle sårede spillere, skuffede spillere? Ja, der er også nogle ærgerlige spillere. Det er jo at se, nogle spillere, der i dag har givet alt, hvad de havde, men hvor det ikke var nok. Tyskland er et bedre hold end Danmark. Tyskland var i dag et bedre hold end Danmark, men i få mindre mod sådan en verdensklasse spiller, som er en utrolig ryttig. Der er Simon Musiala, der kunne det godt have ladet sig gøre, og så må man nøjes med Simon Kjær, og så nu her Kasper Hjulmand kunne ud og takke de danske fans opbakning, der havde, fordi det var lige akkurat ikke nok mod et af de allerbedste hold i den her turnering. I øvrigt en stor præstation af Jannik Vestergaard en gang til. Jannik Vestergaard, som jo Đức thắng 2-0. har den her specielle situation. Đức vào vòng 1/4 các bạn ơi. Danmark frem for Tyskland. Han havde mulighed for at repræsentere Tyskland. Og grunden til, at vi billederne, som vi virkelig gør som før, det er, at han er gået til man of the match. Så ham kommer vi i hvert fald også til at høre fra, når vi ser billederne af ham her. Men altså, der er jo ikke nogen tvivl om, nu er det sådan trukket ud og står over det hele. Hallo. Vi efterlyser Erik Joel Jonsson. Dit kørekort er heroppe ved den blå container. Erik Joel Jonsson. Joel Jonsson, kom op til den blå container, så får du dit kort tilbage. Nå, ja, der var lidt forvirring, fordi Thomas Delaney troede, at han skulle gå hen til os to. Men ifølge UEFA's regler må vi ikke interviewe ham. Men min kollega Jon Pag, han står lidt længere henne af sidelinjen. Så lige om lidt, så vi kan komme til at høre fra Thomas Delaney. Gjorde han det godt med det? Hôm nay đội nhà thua. Thua 2-0 các bạn ơi. Đội nhà thua 2-0 các bạn ơi. Đội nhà thắng thì vui cười, đội nhà thua thì bắt đầu buồn. Các bạn nhặt vỏ chai các bạn ơi. Hôm nay đội nhà thua, nhìn ai cũng buồn các bạn ơi. Đội nhà thua thì ai cũng buồn. Bóng đá
đá là vậy các bạn ơi. Đội thắng thì vui, đội thua thì buồn. Hai. Ô, bate bem, dance floor. Trận đấu đã kết thúc. Khán giả vẫn còn lưu luyến các bạn ơi, chưa muốn về. Đây là cuộc sống về đêm các bạn ơi. Cuộc sống về đêm. Các bạn ơi, những người tàn tật cũng chưa muốn về. Đây là xe của người tàn tật các bạn. Cuộc sống về đêm các bạn. Bây giờ là 12 giờ đêm, tối thứ Bảy. Hiện thể là các bạn rủ nhau đi chơi, để đầm, đi discotheque. Đúng là đêm mùa hè các bạn. Đêm mùa hè tuyệt vời luôn các bạn ơi. Cuộc sống rất nhộn nhịp. Cuộc sống nhộn nhịp, tưng bừng. Ăn mặc đẹp, son phấn, nước hoa, uống bia uống rượu, nhảy nhót. Jack. Germany, yes, let's go. Yeah. Jetzt hat Linie gekommen. Trời. Näin enää heidän var. Hej hej.
Xin chào các bạn nhá, chúc các bạn cuối tuần vui vẻ nhá. Hôm nay là thứ Bảy các bạn ơi, hôm nay thứ Bảy ngày 29 tháng 6. Ngày mai là 30 tháng 6. Còn một ngày nữa là bước sang tháng 7 là bắt đầu sang một nửa năm của 2024 các bạn ơi. Đây là cuộc sống về đêm các bạn ạ. Xin chào mọi người, xin chào. Xin chào, xin chào. Hello.